Der er helt klart, de var der. Velkommen til alle kære deltagere. Optagelsen er begyndt. Tak, Morten. Det er jo sådan lidt, det var en lidt interessant overskrift, der var på hjemmesiden omkring det med fyld padelbanerne med børn og unge, så den får i gang i juniortræningen. Helt så konkret er jeg bange for, at det her oplæg, det ikke kommer til at blive. Og dem, der så har nærlæst teksten der, de kan også se, at der bliver fokuseret lidt mere på ja, primært, hvordan man laver juniortræning, og hvordan det adskiller sig fra seniortræning, og hvordan man bedst muligt får skabt og bygget et sundt træningsmiljø op. Vi kommer til at snakke lidt om tre forskellige ting. Nu går jeg lige videre her til. Nej, det kan jeg ikke engang nu. Jeg bliver nødt til at give adgang her til Jeppe. Så jeg bliver lige lidt distraheret en gang imellem, når jeg skal give adgang der. Vi går videre til programmet. Velkomsten er jeg i gang med. Så skal jeg snakke lidt med først og fremmest om forskellen på voksne og børn og unge. Og det er jo selvfølgelig helt specifikt i forhold til paddeltræning, hvordan man er på paddelbanen, ikke ude i verden sådan generelt. Så kommer jeg til at snakke lidt om forskellige persontyper og hvordan man ligesom håndterer den del. Så er der nogle go-principper, jeg vil introducere for dem, der ikke ved, hvad de er. Og så er nogle forskellige ATK-modeller. ATK står for aldersrelateret træningskoncept. Og så vil jeg også snakke om træningsmiljøer. Og til sidst, men ikke mindst, så har vi lige sådan en lille joker, der hedder trænerkompas, som I kan glæde jer til afslutningsvis. Og det bliver sådan lidt. Det er ret fluffy tema, det her. Der er ikke nødvendigvis en facitliste for, hvordan man skal gøre det her. Det er jo det gode ved det. Det er, at der er mange forskellige løsninger. Så man kan også få sin løsning til at blive den rigtige. Og det er også fint, så længe man kan argumentere godt og sundt, hvorfor man gør de ting, man gør. Så det, som jeg kommer til at gøre, det er, at jeg kommer til at snakke om de her emner. Og det er sådan nogle emner, som man ikke nødvendigvis får et lighedstegn for. Hvis man putter noget ind, så får man det her outcome. Men det er i hvert fald nogle emner, som er meget relevante, hvis ikke også nødvendige, og overveje lidt og reflektere over, når man har med børnetræning og træningsmiljøer at gøre. Jeg havde forestillet mig og håbet på, at min præsentation, det bliver sådan lidt mere, den kommer til at tage lidt mere form af en sådan uformel samtale mig og jer imellem. Og derfor så vil jeg også meget gerne have, når I har både inputs, men også spørgsmål eller kommentarer, eller også bare refleksioner. Dem kan I skrive enten ude i chatten, eller så kan I bare række hånden op, og så skal Morten nok gøre mig opmærksom på, hvis der er en, der gerne vil sige noget. Det er ikke altid lige, man kan få formuleret sig, ligesom man gerne vil på skrift, så er man hjertelig velkommen til lige at unmute sig selv og stille spørgsmålet. Men der har jeg igen Morten med til ligesom at holde styr på den del, og så holder jeg primær fokus på det, jeg har tænkt mig at sige, indtil Morten så bryder ind. Varigheden, ja, den er sat til en time. Nu må vi se, hvor varm jeg får snakket mig, men jeg kunne godt forestille mig, nu når jeg kender mig selv igennem 37 år, at jeg godt kan få det til at vare en time. Men vi får at se. Godt. Lige helt kort om mig. Jeg er ansat som paddelkonsulent ved, nu har jeg så skrevet paddel i Danmark. I princippet er jeg jo faktisk ansat af DGI. DGI og DTF har jo et fælles samarbejde omkring paddel. Og den arbejdsgruppe, kan vi sige, på tværs af DGI og DTF, den hedder så Paddel i Danmark. Og det er her, at jeg er ansat som konsulent, og Morten også er ansat som konsulent. Morten, han har meget med selve. Hvad kan vi sige, Morten? Du har meget med opbygningen af klubber at gøre, og sætte klubber i gang med deres paddeldrøm. Og jeg kommer så lidt mere på banen, og klubberne så har fået paddelbanerne, og de står med nogle medlemmer, og de står med nogle juniorer, og ved ikke helt, hvad de skal gøre med dem, og hvordan får man trænere, og hvordan får man uddannet de her trænere. Så mit helt specifikke område, det er træneruddannelse i dansk paddel. Det er jo så det, der står nede under, at jeg er uddannelsesansvarlig. Så er jeg selv tidligere elite tennisspiller, og også træner på forskellige niveauer, men primært på det højeste nationale niveau herhjemme. Og indtil videre forholder det sig også sådan i paddel. Så jeg har droppet tennis og kastet mig helhjertet ind i paddel. Så når jeg ikke er paddelkonsulent,
hvilket jeg er omkring 20 timer om ugen, så er jeg flittig træner ude på banerne, og lige så flittig spiller på egen hånd også. Så jeg får snildt fyldt en fuld arbejdsuge op med paddle alene, hvilket jeg er mægtig godt tilfreds med. Goodie. Vi lægger simpelthen ud med det tætteste, vi kommer til at komme på en facitliste i forhold til dagens tema. Og hvis der er noget, jeg har lært på min bachelor, der jeg tog på CBS, Copenhagen Business School, så er det, at en PowerPoint, den ikke skal se sådan her ud. Men det er simpelthen nogle nødvendige pointer, så I må lige bære over med den her lille skrift. Og det er faktisk også sådan relativt vigtigt, at jeg egentlig basically læser dem her op, fordi det er sådan nogle generelle gode råd, som I kan tage med på vejen som udgangspunkt. Og det allervigtigste her, det er jo, at man skal huske på, når man er træner, at børn er børn, og børn ikke er små voksne. Så det vil sige, at man skal lige huske, når man står med børn, når de skal reflektere osv., at man altså har med børn at gøre. Så man kan ikke nødvendigvis forvente en voksens erfaring og en voksens refleksioner, men man skal hensyn til, at det er et barn med væsentligt mindre livserfaring end en selv, man har med at gøre. Så er det aller vigtigste budskab faktisk det næste, og det er, at når man træner børn, særligt børn, som er i alderen fra start til de er sådan i starten af deres teenageår, det er, at det er meget vigtigt, i hvert fald ud fra mit synspunkt, at træningen ikke bør have til hensigt, at børnene de skal blive professionelle idrætsudøvere. Det er fint, hvis det kommer til at ske, men det er ikke det, der bør være hensigten, slet ikke i starten af deres karriere. I starten af deres sådan, spillekarriere, der er det vigtigt, at træningen har til hensigt at udvikle deres færdigheder, det vil sige deres kropslige færdigheder, deres koordination osv. Og så er det, at både at vække interessen for sporten, men lige så meget selvfølgelig vedligeholde sporten og motivere børnene til at komme igen uge efter uge. Og hvis man gør sit arbejde godt nok, så kan man nok godt regne med, at den kærlighed, de så får opbygget til sporten, den var ved i hvert fald altså mange år frem, og måske endda hele resten af deres liv. Så skal man huske på, i hvert fald når man er træner, at børn altid ser deres træner som eksempel. Derfor så er det vigtigt, at man er et godt eksempel, når man er ude på træningsbanen. Det kunne for eksempel være, når børnene varmer op, at man måske tager del i opvarmningen, eller i hvert fald er opmærksom på, at børnene gør det ordentligt og hjælper dem, hvis de ikke kan udføre deres øvelser ordentligt. Derfor er det også en god idé at være i stand til som træner at kunne vise de rigtige øvelser og kunne vise de rigtige bevægelser. Børn er utrolig dygtige til at spejle, og med dem der mener jeg, at de kigger på, hvad en de ser op til gør, og så gør de det samme. De kopierer det rent visuelt. Så det vil sige, at du kan nok stå og snakke i 5 minutter og forklare helt udførligt, sådan rent verbalt til et barn, hvad han eller hun skal gøre, men det kan du skære ned til bare 10 sekunder, hvis du bare viser det i stedet for. Det er meget nemmere at vise ting, end at bruge rigtig meget, meget tid på det, vi kalder sådan verbal kommunikation. Det betyder så også, at man skal være opmærksom på, at man viser det rigtigt, og man skal også nogle gange være opmærksom på, at hvis man står over for et barn, og for eksempel viser dem et sving, jamen så skal man lige holde øje med, hvordan barnet spejler dig. Og det kan nogle gange betyde, at man bliver nødt til at tage battet over i den anden hånd, eller man i hvert fald lige stiller sig med ryggen til, og så drejer hovedet, så man kan sikre sig, at barnet ligesom følger den bevægelse, man gerne vil vise dem. Godt. Og så, som jeg lidt allerede har været inde på, jo yngre børnene er, desto mindre effektiv er verbal kommunikation, men samtidig desto mere effektiv er visuel kommunikation. Så prøv, når I har med børn at gøre, hold verbale instruktioner så simple som overhovedet muligt og så kortfattet som overhovedet muligt. Og hvis der er noget, I gerne vil have dem til at gøre mere specifikt, så prøv at vise dem det, i stedet for at prøve at forklare dem det. Det gælder i øvrigt egentlig også til en ret høj grad for voksne, men voksne kan bedre omsætte ord og logik op i deres hoved, end børn kan. Børn er meget bedre til bare at se, hvad der sker, og så gøre det samme. Og så næste rigtig, rigtig vigtige pointe fra min side af, det er en god idé, at man prøver at gøre sig umage, når man planlægger sådan en træningssession her, at børnene er så aktive som overhovedet muligt igennem hele træningssessionen. Både for din skyld, og også for deres skyld. For din egen skyld, fordi at hvis du ikke holder børnene aktiv,
så begynder de at lave alt muligt andet. Så begynder deres opmærksomhed at rette sig andre steder hen, og så begynder de at koncentrere sig om alle mulige andre ting, end det de skal gøre. Jo mere aktivt barn er, jo mere, altså børn er jo sindssygt gode til at være i nuet. Så det er også vigtigt, at man prøver at holde dem i nuet, og man prøver at holde dem beskæftiget. Fordi hvis de ikke bliver beskæftiget, jamen, så finder de på andre ting at beskæftige sig selv med. Så meget som muligt, hold børnene så aktive som overhovedet muligt igennem hele træningssektionen. Og det kan jo godt være en udfordring, og der er sikkert nogen, der kan genkende til det. Hvis man har rigtig, rigtig mange børn på en og samme bane, jamen, hvad gør man så for at holde dem aktive? Og det kan vi jo eventuelt tage en snak om, hvis der er nogen, der har det specifikke spørgsmål. Så kan man også overveje brugen af andre bolde, så det ikke nødvendigvis er sådan en hårdt lille, hårdt pumpet padelbold, men er også af blødere bolde, såsom skumbolde, eller røde, orange og grønne bolde, som man kender fra tennis, som minder om, men hopper er lidt mere medgørlige og blødere og nemmere at styre. Good. Skal jeg lige se, om jeg har fået det hele med her. Jo. Så har jeg taget nogle yderligere noter, og der kommer nogle af dine betragtninger også med, Annette. Jeg skal nok fortælle, hvad du er for en størrelse her lige om lidt. Ved børnetræning er det også en rigtig, rigtig god idé, at man er meget opmærksom på deres gruppe, altså på gruppedynamikken, hvordan de interagerer med hinanden. Jeg vil nok sige, næsten lige så stor en rolle træneren har, som at være ekspert på det tekniske og det spillemæssige og det taktiske, lige så vigtige er de pædagogiske evner, når det gælder børn. Børn, de skal simpelthen lære at interagere med hinanden, og de skal også lære deres krop at kende, så der vil være ret meget pædagogik, som kan gøre sig gældende og være ret fordelagtigt, når man er på banen med børn. Så vær meget opmærksom på dynamikken, og tænk mere på og observere, når I har en øvelse. Observere, hvordan børnene tager imod den, og hvordan de udfører øvelsen, i stedet for at bruge rigtig meget tid derhjemme, inden træningen ved skrivebordet, på at designe den bedste øvelse. Og det er klart, at jo mere erfaring man får som træner, jo bedre bliver man så til på stedet at justere øvelsen ud fra de betragtninger, man gør sig på banen. Men apropos det her med at være ops på dynamikken på selve banen, så var jeg i foråret til del 1 af diplomtrænerkurset, som handlede netop om meget om det her område, jeg kommer til at snakke om i dag, som er det mentale og miljø og også pædagogik, som blev afholdt af den tidligere landstræner for det danske kvindelandshold i volleyball. I volley der er der sådan en meget kendt træner, som hedder Michael Trolle, som på daværende tidspunkt var træner for herrelandsholdet. Og han var jo lidt sådan en, ja, han havde næsten gudestatus, både blandt spillere, men også blandt de andre trænere. Så den her kvindelandsholdstræner, når herrerne og damerne trænede sammen, så prøvede den her kvindelandsholdstræner hele tiden at skæve over til herrelandsholdet og holde øje med, hvad er det, de laver? Hvad er det, ham der Michael Trolle, han laver for guldkorn? Hvad er det, han siger? Hvordan kommunikerer han? Og hvad er det for nogle øvelser, han lavede? Og så prøvede kvindelandstræneren så godt som han kunne at kopiere de her øvelser. Så efterfølgende så tog de så en snak omkring det her, hvor kvindelandstræneren sagde, det havde været enormt interessant ligesom at observere ham her Trolle i aktion, og han havde kopieret noget af det til kvindelandsholdet, som viste sig egentlig at være rimelig effektivt. Men det råd Trolle så gav tilbage til den her kvindelandsholdstræner, det var at prøv næste gang du har en træner, du har en team med de her kvinder, og så hold øje med, hvad der sker på din egen bane, i stedet for på min bane. Og så se, om du kan observere nogle ting, og så derfra lave dine egne øvelser. Og se, hvordan dit hold rent faktisk interagerer med hinanden, i stedet for at se, hvordan mit hold interagerer med hinanden. Det er der ret stor forskel på. Og det var en ret sjov sådan en lille anekdote, både for os at høre på, men også en kæmpe øjenåbner for ham. Fordi han, da han så begyndte virkelig at holde øje med sin egen bane, og jeg satte en øvelse op, og så betragtede sine atleter udfører den her øvelse, jamen så blev han ops på mange flere ting, end hvad han ellers lige havde troet. Både på spillernes styrker og svagheder, men også hvordan at hans opsætning ligesom blev taget imod af spillerne. Og så var hans proces ligesom sat meget bedre i gang i forhold til at udvikle sig selv som træner og lave bedre øvelser, men at gøre det på egen hånd, i stedet for at søge eksternt efter den perfekte øvelse. Good. I forhold til at motivere børnene, så skal man overveje, hvilke krav
man stiller til børnene. Jeg sagde jo indledningsvis, at træningen helst ikke bør have til hensigt, at børnene lige umiddelbart skal blive professionelle idrætsudøvere. Jeg sagde også det her med, at når de starter til en sport, så handler det i første omgang om glæden ved at møde op og lære spillet at kende. Så derfor så bør øvelserne finde den ideelle balance mellem, at de selvfølgelig skal være udfordrende, forstået på den måde, at børnene skal lære deres krop at kende, hvordan den fungerer, at de skal lære omkring koordination. Men der skal også være rigeligt råderum for succesoplevelser. Så støder vi så ind i det her problem med, at børn lærer forskelligt, og de lærer både på forskellige måder, og de har også forskellig indlæringshastighed. Og det er ikke børnenes skyld, at det er sådan. Det er træneren, der skal lære at adaptere, og måske også adaptere enkelte øvelser for det enkelte barn, sådan så alle føler sig inkluderet, og ikke føler sig udeladt eller gjort til grin. Noget af det aller værste, man kan gøre ved sin børnetræning, det er at udstille sine egne børn, i hvert fald på en negativ måde. Er det en positiv måde, så er det måske lidt en anden sag. Men negativt, der skal man være meget forsigtig og egentlig fuldstændig udelukke det. Skal vi se her, fik jeg det hele med. Der er også ret meget, børn skal lære i forhold til, når de er i grupper, i forhold til gruppedynamik. Både når man har sin ven med, eller hvordan man bare interagerer i sådan en gruppe. Og det er jeg helt sikker på, Annette, du også ved rigtig meget om. Skal jeg lige se her, hvor jeg kommer til. Der. Der er både noget med, hvordan man samarbejder, og hvordan ens egen rolle er i en gruppe, så de lærer ikke kun at have fokus på deres egen lille næstip, men også at de ting, de render rundt og laver, har en indflydelse på deres omgivelser. Og der er det jo her sådan, at pædagogik kan komme en til gode. Og jeg snakkede i, jeg tror det var i søndag, sammen med Annette, som er med i dag også. Annette, hun er faktisk den træner, vil jeg nok mene, i Danmark, der har mest erfaring med børnetræning, når det handler om paddle, specifikt i hvert fald. Og hun havde nogle rigtig gode betragtninger til mig. Nogle af dem vil jeg læse op, og hvis der er nogle af dem, der jeg har glemt, Annette, så rækker du lige hånden op og byder ind. Noget af det, hun sagde, hun har nemlig haft børn helt fra ja, 6-8 år op til 14-15 år. Jo mindre de er, jo flere voksne kræver det. Det behøver ikke nødvendigvis at være voksne eksperter, men voksne til at stå og holde øje med, om børnene er beskæftiget, om de kan finde ud af det, de gør, altså hvis det nu er noget som at hinke osv., og så hjælpe dem. Og det er jo selvfølgelig trænerens opgave, øvelserne de er tilpas simple til, at børn de kan lære det. Skulle der opstå problemer, så har Annette haft ret stor succes med det her med, at når hun observerer et eller andet, jeg kan huske, hun nævnte noget specifikt med en gut, der kom ind fra en anden sportsgren. Han kom fra håndbold og var begyndt med paddle og blev rigtig, rigtig hurtig, enormt dygtig, så han havde rigtig, rigtig mange gode kvaliteter. Han havde desværre også den her med, at han ikke helt havde forstået kulturen i paddle. Og jeg ved ikke, om den var sådan i håndbold, men jeg har i hvert fald ikke forstået helt, hvordan man er over for sine træningskammerater i paddle. Så når de lavede fejl, når hans makker på træning lavede fejl, så kunne han godt, fordi han var så meget op at køre, kan man sige på den gode måde, juble lidt for intenst over sine medkompetenters fejl. Og så er det jo sådan, at når man så opdager det som træner, så er det vigtigt at få styr på de her ting, ret hurtigt, inden det eskalerer for meget. Og det, man bedst gør, det er, at man samler børnene gerne op ved nettet. Og så det, Annette, hun har haft god succes med, og det kan jeg sagtens relatere til selv også, det er at bruge det her eksempel som, hvis det var mig, som blev grint af, så ville jeg blive enormt ked af det. Så man ligesom bruger sig selv som eksempel, i stedet for at sige, når du gør sådan, så bliver de andre mega ked af det. Så bare sige, hvis du sagde sådan til mig, så ville jeg blive enormt ked af det. Noget, som var interessant fra Annettes erfaring, det er, at hun har haft ret gode erfaringer med at kønsopdele træningen. Og det er jo et ekstremt farligt område i dagens, ja nærmest verden, men især i Danmark. Men kønsopdelt forstået på den måde, at der er forskel på, hvad der ligesom tænder, kan man sige, drenge og piger. Piger, når de starter til noget, vil gerne
sætte sig godt ind i tingene. De vil gerne lære at gøre ting ordentligt, inden man kaster sig ud i sådan noget pointspil og vilde pointøvelser og kampe osv., hvor drenge er mere tilbøjelige til bare at ville spille point. Det kommer jeg lidt ind på næste slide også. Så det er som ikke sådan for at gøre det nødvendigvis nemmere for trænerne, men det giver, Annette har haft den her oplevelse af, at ved at kønsopdele, så har pigerne følt, at deres indgang i sporten er blevet gjort en del lettere, end den gjorde sammen med de vilde drengebasser. Og så det vil sige, at pigerne lige skal hjælpes måske lidt ekstra på vej lige til at starte med. De er lidt mere utrygge ved det, men når de pigerne så først er blevet mere trygge ved det, så er det bare med at samle holdet igen så hurtigt som muligt og lave øvelser på tværs. Jeg kan se, at Annette, hun har noget at tilføje til det her. Du kommer bare, Annette. Ja, det er fordi, jeg tænker, det er jo ikke sådan generelt piger og drenge, det er jo ikke på den måde, nu var du også lige inde på det, men der er sådan et tidspunkt i pigernes alder, hvor de er meget opmærksom på, hvad de andre gør og tænker om dem, og en meget stor idé om, hvad de andre tænker om dem. Og lige der er det rigtig godt, så de mindste har jeg ikke delt, og de jeg har dem heller ikke delt, når de sådan har fået lært tingene, når de føler sig trygge i det. Men der er mange af dem, der starter, og det gælder faktisk ikke engang kun for de der yngre piger, det gælder faktisk også for en del kvinder. Yes, og det gør det nemlig. Al erfaring tyder på, at hvis kvinderne har et lidt større behov for at blive sat stille og roligt ind i tingene, og ligesom blive introduceret lidt mere, skal vi sige, nænsomt til sporten, end mænd, som bare booker en bane og giver sig i kast med at spille på livet løs med det samme. Det viser sig så også, at når kvinderne så rent faktisk er blevet introduceret fint, så er de oftest de helt store super users og kommer dag ud af dagen og bliver meget, meget, bliver et stort asset for selve klubben, så det kan være en rigtig, rigtig god investering og have lidt fokus på, at der er forskel på de to køn i, hvordan man bliver introduceret til selve sporten. Men det er en anden snak. Vi må heller lige holde det nede på børn og unge generelt. Godt. Det var primært om børn. Jeg kommer lidt mere ind på unge lidt senere. Nu går jeg lige videre til næste slide her, fordi den er også ret vigtig. Nu skal vi se, om jeg kan finde ud af, at den kommer her. Det her, det er sådan en meget grov, kan vi sige, generaliserende oversigt over nogle motivationstyper. Så det er ikke nødvendigvis mennesketyper, men det er bare motivationstyper. Det vil sige, at vi er jo alle sammen, der er selvfølgelig mange mennesker, vi er ens med, men alle mennesker er sådan lidt unikke på deres egen måde, og man bliver tændt, og man går op i forskellige ting, og man bliver motiveret af forskellige ting. Og for ligesom at skabe et lidt mere overblik over det, så er der her sådan fem ganske relevante persontyper, som oftest gør sig gældende ude på banen, og I kan sikkert godt både sætte jer selv i en tydelig bås her, og I kan også finde masser af jeres elever, som I med det samme kan kategorisere under en af de her fem personlighedstyper. Krigeren, det er jo typisk en livlig dreng, der elsker konkurrenceelementet. Det er sådan en, der elsker en masse action og en masse point. Der skal ikke snakkes for meget, og der skal ikke gås for meget i dybden. Der skal bare spilles point så meget som muligt, og der skal være så meget gang i den som overhovedet muligt. Så er der en kammerattype, som lidt næsten tvært, hvad kan man sige, modsat af krigeren, går meget mere op i den her fællesskabsfølelse. Hvordan man sammen løser en opgave og går mere i dybden sådan med de enkelte ting. Men meget af den her gruppedynamik er enormt vigtig for en kammerat. Det er meget, meget sjældent, at man ser en kammerat krige rundt på banen og kaste om sig med fistpumps og jubelbrøl, fordi at vedkommende er meget ops på, hvad det skaber i sådan en gruppe her. Så det er egentlig jeres gode ven, som også kan være måske lidt forsigtig, lidt skrøbelig i forhold til ikke at ville sige for meget, fordi man helst ikke vil gøre nogen sure eller gøre nogen kede af det. Detektiven, det er sådan en af de sådan lidt sammen med kunstneren, vil jeg sige. Dem kan man godt lidt proppe i bås sammen. Det er sådan dem, der udfordrer træneren mest. Det er dem, der godt kan lide både at løse gåder, men også at finde alternative måder at gøre tingene på. Så hvis man står og siger en øvelse, og man står og viser et eller andet teknisk, så er det dem der kommer og så siger, jamen kan man ikke bare gøre sådan her? Hvorfor gør man ikke bare sådan her? Og så skal man så til at kunne argumentere som træner på en god og fornuftig måde, hvorfor at man så ikke bare kan gøre sådan her. Eller man kan eventuelt teste deres hypotese, og så se, hvordan det går.
Der er flere forskellige måder at løse det på. Bare det vigtige er, at man er obs på her, at der er flere forskellige persontyper, man skal tage hensyn til i løbet af sådan en træning. Yes. Og der har man nogle redskaber, som man har lavet i DGI, som er det, der hedder GO-principperne, som kan være lidt med til at understøtte de her forskellige personlighedstyper. Der er det, der hedder GO-FIT, som er meget fokus på sundhed og kropsideal og kondition og ydre motivation. Og så er der det, der hedder GO-PRO, som er meget resultatorienteret. Det er meget specialiseret, og det er meget sådan point- og kamp- og præstationsorienteret. Så er der GO-FUN, som er meget fokus på de legende elementer og på, at udfordringerne de passer til eleverne, så det, man finder den her balance mellem, at der skal være udfordring, uden at det bliver for vildt og for svært. Og det skal være sjovt, og det skal være en god oplevelse, og det hele skal være hyggeligt osv. Og så har vi så det her go-together-fællesskab, hvor at der er stor fokus på tilhørsforhold og på relationer og på ligeværd, og det er sådan en inkluderende atmosfære, man får lavet. Og så er det jo ret tydeligt, at det er jo ret nemt at ligesom koble de her forskellige persontyper til, hvad der tænder dem bedst. Jeg synes ikke, at nødvendigvis, at man bør prøve at proppe alle ned i én kategori, men man kan jo heller ikke lave en træning, hvor at alle elementer nødvendigvis er inkluderet i én selve træningsaktion. Men har man en uge, eller har man en måned, så kan det være en rigtig, rigtig god idé at være obs på, at der er forskellige temaer for sådan en træning. Der kan for eksempel være et tema, altså, eller et fokusområde, som har mere fokus på, hvordan interagerer vi sammen på gruppe, hvordan er vi søde ved hinanden, hvad kan vi gøre for at hjælpe hinanden, når vi er ude til turneringer osv., hvordan bakker vi hinanden op, osv. osv. Og så er det klart ud fra, hvad jeg har sagt indtil videre, jamen så vil børnetræning nok hovedsageligt befinde sig i den gule og i den røde kategori. Det er det, der er mest fokus på i de år. Fordi i de år, der handler det rigtig meget om glæden ved at komme. Og det handler om, at man udfordrer børnene, uden at det bliver for aktivt. Man må, altså at det bliver for bevidst en udfordring. Det er rigtig, rigtig godt at lave nogle øvelser, og så bare sige, lav den her øvelse, og så lad dem gå sig i kast med det, uden man går alt for meget i dybden med sådan tekniske eller taktiske elementer. Det kommer senere. Det kommer, når de bliver ældre, og det kommer jeg så også til nu her på næste slide. Fordi næste slide, det er sådan en lille introduktion til det, vi kalder ATK, som er aldersrelateret træningskoncept. Og det siger jo lidt sig selv, at det er et træningskoncept, som er aldersrelateret. Nu er mit slide meget lille, så på det, derfor så er det lidt utydeligt. Jeg håber, at I kan læse nogenlunde, hvad der står, og hvis ikke, så gør det ikke så meget, fordi det her det er jo det, der står, at det er ATK 1.0, og der er faktisk kommet en ny. Men ikke desto mindre, så synes jeg, at den her den er rigtig, rigtig fin, og den nye, der er kommet, som jeg kommer til lige om lidt, den er alligevel i forlængelse deraf, kan man sige. Og her der har vi jo forskellige faser. Vi har det, der hedder den legende fase, som er nederste bjælke, den lyseblå, og så jo mørkere den bliver, jo mere bevæger man sig op i det, vi kalder så professionelt eller høj idræt på højt niveau. Nederst har vi den legende fase, så har vi indlæringsfasen, så har vi det, der hedder automatiseringsfasen, og så har vi overgangsfasen. Overgangsfasen, det betyder overgang fra junior til senior, og så har vi så den professionelle tilværelse. I den legende fase, som er for børn, vil jeg nok sige primært fra 6 til ja, næsten helt op til 13 år, man kan godt lidt koble legende og indlæringsfase sammen, der handler det rigtig, rigtig meget om grundlæggende teknisk træning. Selvfølgelig så skal man holde rigtigt på battet, og det er også fordelagtigt, hvis man står rigtigt til boldene, og man lærer at svinge nogenlunde korrekt, og man begynder også at eksperimentere lidt med forskellige former for spænd, og hvis jeg slår i den retning med den fart, hvad sker der så, og så videre. Men det er stadig ret grundlæggende. Det vigtigste at holde fokus på her, det er, at børnene rører sig, og børnene de får lov at lege, og de bliver aktiveret så meget som overhovedet muligt. Man kan godt introducere sådan basale tekniske og taktiske ting, det må bare ikke fylde for meget i træningen. Jeg kan huske, at jeg spurgte i søndags Annette om cirka hvor meget hun havde på decideret leg i hendes træning, og jeg tror, hun nævnte næsten halvdelen af træningen er faktisk primært fokus
på leg, og det man i gåseøjne kan kalde sjov, uden at det bliver pjat, men øvelser, som børnene synes er sjove, og hvor de bliver beskæftiget, og de primært bare leger paddle, i stedet for nødvendigvis at skulle lære ABC paddle. Man kan sagtens have elementer ind, men sørg for at holde det nede på måske en tredjedel af selve sessionen, ellers så går de simpelthen kolde i det, børnene. Godt. Vi kan også bare lige tage den hele vejen op, fordi så kommer der også lidt mere fokus på selve de unge. Fordi børnene, der er de er jo børn nok indtil de er sådan 12-13 år, alt efter deres biologiske udvikling. Der kan være næsten voksne 12-årige, og der kan også være meget små og børneagtige 12-årige. Men som I kan se på det her schema, så bliver det mere og mere fokuseret. Det starter meget bredt. Man skal ligesom forestille sig det som sådan en pyramide, hvor man nede i bunden har en meget, meget bred linje, og så snæver det sig ind op mod toppen og bliver mere og mere fokuseret, og det bliver mere og mere individuelt. Og fokus bliver også skarpere og skarpere og mere og mere opdelt. Når man er oppe i det, man kalder individuel optimering og eksperthjælp, jamen så er det jo bitte, bitte små procenter, det handler om i forhold til at udvikle sig. Og så kræver det jo en intens fokus på nogle helt specifikke ting. Det kan være helt specifikke elementer i et forhåndssving, eller hvordan man bevæger sig, eller helt specifikke taktiske elementer. Og det holder man sig altså til, når børnene er blevet voksne, og når de er nået op på et ret højt niveau. Det skal lige siges som en indgående eller indskudt bemærkning, at nu er der sat alder på det her ATK, men det kunne lige så godt bare være en voksen, der starter med paddle, som går igennem samme fase. Det her, det er mere med henblik på niveau, men det er selvfølgelig også aldersrelateret. Godt. Det var ATK 1.0. Så er der også lavet det, der hedder ATK 2.0. Og der har man så samlet det lidt mere, hvor man har fjernet lidt mere fokus fra individet og øget fokus på miljøet omkring det givende individ. Og det har de så sammenfattet i en model, de kalder huset. Og det er fordi, at forbogstaverne i huset, de står for nogle forskellige ting. Og så giver det meget god mening så at bygge et hus med et tag, som ligesom beskriver den overordnede målsætning. Man kan også se det som en pil, og det er, at man øger antallet og kvaliteten af talenter i dansk idræt. H, det står for helhed, og det er en opmærksomhed for træneren, at det er en fokus på det, man kalder talentets eller barnets. Fordi det behøver ikke bare være talent, det er lige så vigtigt med et barn. Men jo mere et barn begynder at blive dygtig til deres sport, jo vigtigere er det at fokusere på helheden i det. Og hvad jeg mener med det, det kommer jeg ind på lige om lidt, så jeg snakker ikke så meget om det helt endnu. Så U, det står for udvikling. Der er fokus på færdigheder. Og så er det med det langsigtede mål for øje, og det relaterer igen tilbage til det her, jeg sagde med, at når vi har en 13-årig, jamen så er det ikke vores hensigt, at den 13-årige skal toppe sit niveau som 13-årig. De skulle gerne toppe deres niveau, når de er engang i 20'erne, det vil sige langt, langt, langt ude i fremtiden. Så udviklingsmæssigt er det vigtigt at have de virkelig langsigtede briller på, når man har med de her børn at gøre, og man ikke stiger sig blind i, om de bliver Danmarksmestre i U12 og U14 og U16. Det er selvfølgelig rart nok, men det må ikke blive deres identitet, og det skal jeg nok komme lidt mere ind på senere. S står for samarbejde, og det er jo meget det her med både, hvordan at børnene samarbejder med hinanden, og også talenter samarbejder med hinanden, men det er lige så meget vel de forskellige instanser i barnets eller talentets miljø, der arbejder sammen i samme retning. Det vil sige forældre, eventuelt skole, eventuelt også venner, som om ikke andet ikke trækker barnet i en decideret modsat retning, eller mobber barnet for sit sportslige engagement osv. Og apropos engagement, så står edet for engagement, og det er næsten egenskab nummer et, man kan have som træner. Det er næsten ligegyldigt, hvor dygtig eller hvor ikke dygtig man er. Hvis man er engageret, så mærker ens elever det. De mærker engagementet, så man kommer helt klart længst som træner og egentlig også som spiller med engagement. Det er en af de aller, aller bedste egenskaber, man overhovedet kan have.
og sidst men ikke mindst trivsel. Og i forhold til det her med helhed, samarbejde og trivsel, det kommer jeg ind på nu her. Indtil videre har jeg jo snakket primært om børn, og jeg har snakket om de her gode-principper og persontyper. Nu har jeg været en lille bitte smule inde på, når de her børn de bliver gode, og de bliver et talent, jamen hvad er det så, man skal have for øje? Hvordan skal man omgås det her med, at man lige pludselig har et talent, og hvordan får man skabt de bedste omstændigheder for det her talent til at udvikle sig? Skal vi se her. Bum, der kom den. Der er også lavet en model til det, som ligesom beskriver de forskellige miljøer, som et talent eller bare et barn i sig selv bliver udsat for. Der er det, man kalder nærmiljø. Et nærmiljø, det er i hvert fald i forhold til sporten, det er træneren, det er træningskammeraterne, og det er klubben. Så er der det, der hedder sådan et lidt fjernere miljø, som så kan være skole, og det kan være venner uden for sporten. Så kan der også være et endnu mere eksternt miljø, som er forbundets rolle i alt det her. Hvordan understøtter forbundet de her talenter bedst muligt? Og så er der også ja, bare generelt miljøer, som ikke har med sporten at gøre, som kan være sponsormedier, det kan være familie, og det kan være uddannelse. For selve det her talent, så er der fire elementer, som er i højsædet, og det er selvværd, det er motivation, og det er værdier, og det er adfærd. Det her det er mest af alt bare for at give et overblik over, jamen, hvad er et talent, og hvad ligesom indbefatter et talent, hvilke roller, hvordan skal jeg lige få forklaret det? Alt det, der har indflydelse på et talent, der er enormt mange instanser, alle mulige steder fra, man skal til højde for, når man både er selv en spiller, en dygtig spiller, og også er træner, som så skal ligesom huske at have for øje, at ens spillere er ikke bare paddelspillere, de er mennesker, og de har også et liv uden for den her paddelbane, og hvis de ikke har det, så er det en rigtig, rigtig god idé, at de får det. Og det er så det, jeg kommer lidt ind på nu her med, at en identitet, den ligesom er bærende for ens selvværd. Og der er forskellige former for identitet. Der er det, man kalder arbejds- og skoleidentitet, så er der idrætsidentiteten, så er der familieidentiteten, og så er der venneidentiteten. Og det er alt sammen tilknyttet til det, helst i hvert fald det, der er den personlige identitet, og det, der skaber et overordnet selvværd for det givne barn eller det givne talent. Det, som kan være det farlige, det er, at idrætsudøveren udelukkende har sin idrætsidentitet, og så bliver hele personens liv lagt op på sin identitet som idrætsudøver. Og hvad gør man så, hvis idrætsudøveren bliver skadet? Hvad gør man, hvis de begynder at tabe interessen osv. osv.? Så kan man godt se, så er det ligesom et helt menneske, der bare går i stykker, hvis man har lagt hele sin identitet op på at være et paddeltalent og en talentfuld spiller med en drøm, der skal hedde professionel idrætsudøver. Så det er vigtigt, at man som træner prøver at være med til i hvert fald at motivere, at selve individet har en multifacettet identitet, så det ikke bare bliver orienteret mod at være en paddelspiller, men også være en god ven, også være en god søn eller datter, eller storebror, eller lillebror, eller søster. Det er selvfølgelig også idrætsidentiteten, og så er der så også, hvordan man har det over i skolen. Og det er også bare vigtigt for øje, og det er særligt med henblik på, når man er ung, der kan de godt blive ret rystede i de her identiteter, de stakkels unge. Et barn har oftest ikke rigtigt, i hvert fald et bevidst indsigt i sin identitet. Et barn lever rigtig meget i nuet og observerer og foretager sig sådan, hvad kan man sige, hvad det hedder ordet? Den er lige væk. Men man følger sin umiddelbare indskydelse og ikke bekymrer sig så rigtigt om sin identitet. Den her identitet og det her selvværd, det bliver enormt vigtigt for de unge. Og der skal man huske også som træner, at der sker
sindssygt meget for de unge, hvis man tager alle deres miljøer for øje. Der sker selvfølgelig både det fysisk, at kroppen begynder at ændre sig, man får hormoner, og man får helt automatisk den her nye selvbevidsthed eller tvivl om samme. Pigerne får menstruation osv., eller de får måske endda ikke menstruation, hvis den er helt helt ude på herrens mark. Det kan også være, at man får nye interesser, man begynder at blive opmærksom på, at der er et andet køn. Især ens venner begynder at blive opmærksom på, at der er et modsat køn, og de begynder også at få nogle interesser, der kan distrahere selve spilleren fra det, som der egentlig er fokus på, som jo så for trænerens vedkommende jo stadigvæk primært er sporten. Men det er bare vigtigt, at man som træner kan rumme og giver plads til, at der vil være perioder i atletens liv, hvor at der skal være mere fokus på en af de andre identiteter end lige nødvendigvis idrætsidentiteten. Skal man for eksempel starte i gymnasiet, skal man starte i 9. klasse osv., så kunne det være en god idé lige der i august måned at aflaste lidt af træningsmængden og have selve atleten til at fokusere lidt mere på det her med at skulle skabe nye venner og nye rytmer i livet, og måske også smage en lille smule på det, man kan kalde det almindelige menneskes weekendaktiviteter. I forstår selvfølgelig, hvad jeg mener. Jeg kan se, Annette, du har rakt hånden op igen. Ja, det er fordi, jeg lige blev ind med, at jeg har ret stor erfaring med at inddrage skolen i det faktisk. Og en af de ting, som vi har gjort, det er, at de børn, som går til paddel, de får lov til at så være hjælpetræner for deres kammerater, som så kommer ud med skolen alle sammen. Og det har jeg selvfølgelig også gjort, fordi jeg var skolelærer. Og i skolen kan der godt være et rigtig stort fokus på, at enten så spiller man håndbold, eller så spiller man fodbold, eller så er det ikke noget, vi kender til. Og det var det også på den skole, hvor jeg arbejder. Og nu er paddel blevet sådan noget, vi alle sammen kender på et eller andet plan, for alle har faktisk været ude og prøve det, i hvert fald i hele vores mellemtrin og en hel del af vores indskoling og vores udskoling. Og så har de børn, der så har gået til det, har fået lov til at hjælpe med at stå for det og sætte aktiviteter i gang og sådan noget. Og det har gjort også, at de for eksempel også kan finde på at finde paddleball frem op i skolen og spille i frikvarteret bare udenfor på en gårdsplads. Men det har i hvert fald givet sådan en synergi imellem, at skole og sporten pludselig kan hænge sammen, og at de alle sammen også har lært den sport at kende og ved, hvad det er. Super fin pointe. På samme måde så har vi også holdt turneringer for børnene, hvor de skulle have en voksen med hjemmefra. Og så har de spillet med en voksen, der ikke nødvendigvis går til paddle, men bare en, de har med hjemmefra. Ja. Og det er en rigtig god pointe, fordi det mindede mig om noget, jeg har glemt at snakke om. Og det er sådan meget i forhold til det her med, hvordan et menneske bedst begår sig, og hvordan et menneske bedst har det i forskellige miljøer. Og der skal jeg snakke en lille smule omkring intern og ekstern motivation. Det giver lidt sig selv, men jeg skal prøve sådan at skære det lidt mere ud i pap. Er man motiveret eksternt, så er man motiveret af, hvad andre synes om en, eller man er motiveret af ens resultater, eller man er motiveret af, at det man gør, det giver en noget i form af penge eller berømmelse osv. Det er uden omstående omstændigheder, der er motivatoren. Det man helst skal prøve at skabe en opmærksomhed omkring, og også gerne et miljø omkring, det er, at det er primært den interne fokus, der er i hovedsædet. Det vil sige selve kærligheden til sporten, selve fornøjelsen ved at gå til sporten, også den her, skal vi sige, følelse af vigtighed, når man har sine klassekammerater med ind på banen, og ligesom skal være den ansvarlige og eksperten på området her, som skal vise de andre, hvordan man gør. Det giver også en rigtig, rigtig godt boost og en selvtillidsfølelse af, at man ligesom kan klare den opgave. Og det minder mig lidt om det her med, som også er en stor, stor udfordring, i hvert fald var det i tennis, og det bliver det helt sikkert også i paddle. Hvordan skal man niveauinddele de her børn? Og der er en rigtig, rigtig god tommelfingerregel, som siger, at man skal sørge for, at barnet har omkring 25% af sin paddeltræning på et niveau, som er over sit eget. Så har man 25% cirkus, som er under sit eget, og så har man 50% af sin træningsmængde, som er på
så meget som muligt på selve ens niveau. Det er selvfølgelig det ideelle, men det er en meget god tommelfingerregel at gå efter, og det er også en fin tommelfingerregel over for spillere og atleter med, at det giver altså god mening at gøre det på den her måde, og en træningssession, hvor man er bedst, kan være lige så udviklende bare på andre områder, end at man nødvendigvis altid spiller med nogen, der er bedre end sig selv. Yep. Skal vi se her. Den gik for hurtigt. Det her, det sammenfatter sådan set bare den model, jeg havde i ATK 1.0. Og det er en beskrivelse her af, hvor at det ideelle scenarie, når man er barn, det er, at man eksperimenterer med mange forskellige idrætsgrene. Og hvis man ikke gør det, hvis barnet kun går til paddel, så kan det godt gå hen og blive meget indimensionelt, også både sådan koordinationsmæssigt, men også igen med det her med identiteter. Jo flere sportsgrene de kan gå til, i hvert fald i forhold til det, som tiden tillader, jo bedre er det. Og det giver også den bedste og mest fundamentale udvikling af deres motoriske færdigheder, som er klart det vigtigste frem til 12-årsalderen. Så er det klart, at når de bliver lidt ældre og begynder at gå lidt mere op i det, jamen så bliver man nødt til at indsnævre, for man kan ikke gøre det hele på én gang. Og der vil der så blive skåret ned fra 1 til 3 sportsgrene, hvor der stadigvæk er mest fokus på sjov, men træningen også begynder at blive lidt mere målrettet mod at blive en dygtig spiller. Og lidt mere specifik også i form af, at man får skabt sin identitet også som paddelspiller. Det vil sige, at man får skabt en spillestil, som passer til ens person og passer til ens fysik. Der er heldigvis mange forskellige måder at spille paddel på. Der er selvfølgelig nogle grundlæggende regelsæt, som man med fordel kan følge, men der er masser af plads til, at man både kan være 1,50 meter og lille og væver, men man også kan være 2 meter høj og muskelbund eller med lidt for mange kilo på mausen, og så stadig få en masse sjov ud af paddel. Og det er også vigtigt i forhold til børnene, at selv de lidt overvægtige børn har ret stor glæde af paddel, fordi at som udgangspunkt har det ikke de store fysiske krav, og det skal man jo også være opmærksom på som træner, at man får motiveret de her børn til, at når de kommer, at de har det sjovt, samtidig med at man selvfølgelig har for øje, at en dreng eller pige på 10 år, der vejer 20 kilo for meget, naturligvis ikke er lige så mobil som deres tilsvarende venner, som har 20 kilo mindre at skulle slæbe rundt på. Så husk at være inkluderende på det område også som træner. Godt, ellers så giver det lidt sig selv. Så det var sådan meget eksterne ting, man skal have fokus på som træner. Alle de her ting, der foregår ude for ens øjne. Noget af det allervigtigste, og noget jeg virkelig kan anbefale, det er, at man reflekterer som træner rigtig meget over sin egen måde at undervise på. At man får skabt sin egen identitet som træner, fordi så bliver man også meget mere målrettet, og man bliver meget mere bevidst om ens styrker og svagheder. Og det her, som, hvor at begrebet trænerkompas, det kommer i betragtning. Der er lavet en model, som hedder The Teaching Compass på engelsk, som ligesom sammenfatter forskellige relevante emner, som en træner skal huske at tage højde for, både på det personlige plan, men også på selve undervisningsplanen i ens trænerrolle. Der er det med ens formål, der er det med, hvordan man bedst mener, at man lærer fra sig, og hvordan man bedst mener, at atleterne de lærer. Og så er der det her med, hvordan man interagerer med hinanden, både træner og spillere imellem, men også spillerne internt. Og så er der, hvordan man evaluerer både sit eget arbejde, men også hvordan man evaluerer sammen med spillerne, eller hvordan spillerne i best case scenario, de lærer at evaluere på egen hånd. I forhold til at lave den her, den lærte jeg også på min diplomtræneruddannelse. Den står på engelsk her, fordi at den var engelsksproget. Den jeg havde. Men de spørgsmål, jeg skulle besvare, dem har jeg oversat til dansk, og de kommer her. Og de er virkelig, virkelig gode at reflektere over. Jeg tror, jeg har brugt tæt på en dag på at besvare de her spørgsmål, også fordi jeg virkelig gik i dybden inde i mig selv og holdt øje med, at jeg besvarede det så præcist som overhovedet muligt. Hvorfor man er træner? Hvilken slags atleter eller mennesker man gerne vil skabe.
Hvad det overordnede formål med ens træning, det langsigtede perspektiv er. Hvordan man navigerer i forhold til, hvilke personer det er, man gerne vil danne. Altså hvordan de bliver som mennesker, skråstreg, hvordan de bliver som atleter. Så skal man overveje, hvordan man mener, eller hvordan man gerne vil have sine atleter, de lærer bedst. Hvordan de er bedst motiveret, og hvem der er ansvarlig i atleternes samlede læringsproces. Husk hele miljøet for øje. Det behøver ikke nødvendigvis kun at være ens eget ansvar. Det kan være, at man skal inddrage forældre, måske endda lærere eller kammerater i den her proces. Og så videre, og så videre. Og bare lige sådan for at sådan understrege, hvor meget jeg gik i dybden med det, så kan man sige, man kan jo egentlig koge første spørgsmål ned til, hvorfor jeg træner. Jamen det er fordi, jeg synes, det er sjovt, kan man sige. Men det jeg godt kunne tænke sig, det er, at man sådan går lidt mere ned i dybden og tænker, hvorfor er man egentlig træner? Det fik jeg skrevet på engelsk, men jeg har lige prøvet at oversætte det lidt til dansk, og nu vil jeg så prøve at læse mit svar op til, hvorfor jeg personligt har valgt at være træner. Og det har jeg valgt at være, fordi at jeg elsker at være en del af folks udvikling. Jeg vil gerne have mine atleter til at opnå deres højeste potentiale inden for deres sport, men samtidig vil jeg gerne inspirere dem til at være gode mennesker på det generelle plan, og at de lærer at drage nytte af de egenskaber og kvaliteter, de udvikler igennem deres padliv, i deres atletiske formåen, men også sidenhen, efter at de eventuelt har lagt, skal vi sige, satsningen på hylden, og er blevet almindelige mennesker ude i det almindelige liv. Så det vil sige gode mennesker både på og uden for paddelbanen. Jeg elsker selv min sport, og jeg har forfulgt en spillerkarriere. Jeg har efterfølgende reflekteret enormt meget over min egen rejse, og jeg tror fast på, at de erfaringer og tanker, som jeg har gjort mig, sammen med min videre formåen i forhold til at gøre mig selv dygtigere, betyder, at jeg både kan hjælpe mine atleter med at komme igennem de udfordringer, som de uden tvivl vil møde på tidspunkter i deres karriere, fordi jeg selv har mødt dem. Så jeg vil både kunne forstå dem, og i og med, at jeg har oplevet det samme som dem, og så vil jeg samtidig kunne kreere et miljø og en kultur, som stimulerer, hvad jeg personligt mener er sunde værdier, som hjælper mine atleter bedst muligt på vej på deres personlige rejse. Og nogle af de værdier, de bygger på, at jeg tror fuldt og fast på, at det alt overskyggende fokuselement, det bør være selve processen i deres udvikling. Jeg respekterer, at nogle atleters fokus kan være domineret af eksterne faktorer, såsom resultater, men jeg vil gøre mit bedste for, at atleten lærer at forholde og relatere resultater til deres udvikling, så man ligesom kan sætte lighedstegn med, hvorfor man har vundet den givne kamp eller tabt den givne kamp med et lidt længere perspektiv for øje. Hvordan har man forberedt sig til den her kamp, og hvad det så endte ud med? Herunder er det naturligvis vigtigt at lære atleterne, hvad de har kontrol over, og hvad de ikke har kontrol over. Der kan være masser af instanser, der er uden for atletens kontrol, der er udslagsgivende for, om de vinder eller taber en kamp. At lære atleterne at tage ejerskab i deres egen udvikling, og på sigt tage mere og mere over, vil jeg anse som den største bedrift for mig som træner. Så der kan man se, der har jeg tænkt rigtig godt igennem, hvad hele mit formål er som træner. Og bare de her 15 linjer, de har gjort mig noget mere klar i, hvordan jeg gerne vil være træner. Både hvordan jeg vil fremstå, men også hvilke øvelser jeg vil lave, hvilket fokus jeg vil have, hvad for en dialog jeg gerne vil have mine atleter. Fordi jeg hele tiden har det her langsigtede mål for øje af, at jeg vil skabe gode mennesker, og jeg vil lære folk, hvad de kan kontrollere, og hvad de ikke kan kontrollere, og så forholde sig bedst muligt til de her elementer. Og så er jeg naturligvis også meget på de andre spørgsmål, som så er meningen med, at de er designet til, at man får sammenkogt det hele, og skabt et ret godt overblik af, både hvem man er som træner, men også hvor man gerne vil hen, hvis man ikke er der endnu. Så jeg kan varmt anbefale, at man kigger lidt på de her spørgsmål, hvis man er træner, og gør meget ud af sin trænerkarriere, og besvare et par af dem. Det behøver ikke at være de der indviklede 15 linjer, jeg lige prøvede at læse op fra engelsk til dansk lynhurtigt. Det kan også være simpelt, men det er en rigtig, rigtig god idé at vide, hvad man står for, og vide, hvor man gerne vil hen. Med det lille blik for øje, at husk, når I træner børn,
Hold fokus på, at de er aktiveret. Hold fokus på det grundlæggende, og på, at de har det sjovt, og de glæder sig til at komme igen næste gang. Det må være ordene herfra. Det blev lidt mere monolog end dialog, men jeg fik også snakket på livet løs. Så det var alt herfra. Jeg håber, I kan tage noget med. Det blev et dejligt, fluffy tema, men at I har fået et eller andet med, som I kan tage til jer og reflektere over, om ikke andet. Så tak for i aften. Der må gerne være spørgsmål. Jeg skal nok blive hængende, hvis der er nogen, der gerne vil stille nogle yderligere spørgsmål. Men ellers så må I have det godt, og held og lykke med det derude. Selv tak med det. Selv tak, Annette.